er det den 24. december. Lad os se, hvad julemanden har i sin pose. Instrumentielt spind. Men hvad er spind i det hele taget? Spind er en måde at kommunikere på, hvor man forsøger at udtrykke et budskab for at nå en målgruppe bedst muligt. Man kan enten have et positivt syn på spind, hvor man ser det som et værktøj til at nå målgruppen, eller man kan have et negativt syn på spind, hvor man ser det som noget propaganda eller manipulation. Instrumentielt spind er, hvis man bevidst forsøger at udnytte mediernes rutiner eller sendetid ved at bruge sin logiske sans. Lad os tage et eksempel. Hvis mediernes opmærksomhed er omkring OL, kunne man udtrykke sine dårlige nyheder på det tidspunkt for at få mindre opmærksomhed. Dette kaldes at smide ligene over bord. Man kaster ligene væk, så de ikke opdages, når de kommer ind til landet. Jeg er statsministeren. Som I kan se, så er fokus over på OL, og jeg vil nu benytte lejligheden til at komme med de dårlige nyheder omkring økonomien. Økonomien i Danmark er meget ringe, og vi bliver nødt til at gøre noget ved arbejdsløsheden. Det ser skidt ud for os. Fokus, det er simpelthen ikke på mig lige nu. Den er over på OL. Jeg har simpelthen smidt ligene. Ansigt. Et andet eksempel på instrumentielt spind er, hvis man udnytter mediernes sendetid. For eksempel, hvis de ikke har noget at lave, og man så får opmærksomhed i de momenter. Et andet eksempel på instrumentielt spind kunne være et dagligdags eksempel her fra Tønder Gymnasium. Hvis Karl for eksempel til fakkelfester hele tiden opsøger kameramanden for at få sig selv fremstillet som en populær dreng. I dag er der fakkelfest på Tønder Gymnasium. Lad os gå ind og se, hvordan de unge de fester. Jeg er med på kameraet. Ja. Nej, gå nu væk. Gå nu væk! Lad os kigge på det lige. I dag vil vi gerne undersøge, hvad vand også kaldt H2O består af. Oj. Kom med du. Mange tak for denne gang. Nu tror jeg, julemanden skal videre ved sine ture med julemandens kane.